Og vi får lige lidt mere med på egen film. I må huske at like alle mine film ude på YouTube. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Nå, nu hopper Freja ind. Sådan der.